Gennem en række værker af danske og norske kunstnere bliver du ført tilbage til det solbeskinnede og varme Italien. Fra Roms folkelige og brogede gadeliv til byens sorter og markarbejderne, der slider for foden af de lysende Abruzzo-bjerge. Stemningsfulde landskaber, højdedrag med olivenlunde og snoede veje, der leder op til den lille bjergby Civita d'Antino. Intet steds får du bedre vin. Intet steds finere luft. Intet steds elskeligere folk. I 1880'erne tiltrak Italien danske og norske kunstnere. Her fandt kunstnerne ikke kun skønhed. De fandt den inspiration, der skulle føre til et gennembrud for den moderne kunst i Skandinavien.